Hej YouTube, og velkommen til en ny mega fedt her hos Anna Andersen. Og ja, jeg har lige fået weekend. Det har jeg altid har lavet af. Og vaskemaskinen står og kører lige nu, hvis I kan høre det. Så det er derfor, hvis I kan høre lidt pludre. Nå, men i dag der er det har været svært at komme hjem i dag. Jeg ved hvor mange gange plader sidder fast i min cykel. Og jeg er ret sikker på, at der plæste så meget, at hvis en gammel dame var ude at gå, så var plæst ikke. Men i hvert fald, det er ikke det, vi skal snakke om i dag. Nej, helt vildt. I dag skal vi snakke om noget, som jeg oplevede i går. Ja, jeg tager lige en stor, jeg kan ikke der. Sådan. Og det var, ved nu, for en af dem alle grunde sad jeg faktisk på TV-avisen, og det er virkelig ikke tit, jeg ser det. Men min iPad er gået tør for strøm, så jeg skulle se et andet. Og der så jeg så, om en mand, der var på sagstykke af Apple, og hvis I ikke ved, hvad Apple er, som I alle sammen ved, er det et virkelig berømt firma, der er kendt for at sælge iPhones og andre ting, som jeg ikke gider at nævne lige nu. Og i hvert fald, det der så skete, det var, at ham der, han havde i 2011 købt en iPhone 4, der ikke virkede. Det gik også cirka 4.000 dengang. Så derfor, men han kan have været nu den erstattet med en ny iPhone. Men det får han så ikke. Han får bare reservedele af en gammel iPhone, som var måske bare en iPhone 1, 2, 3. Og så ved han, det bliver han så sur over, så derfor valgte han så at købe at spørge om penge tilbage. Og så i stedet for, ved jeg nu, Apple gav ham de 4.000 kroner tilbage, blev vi sur på ham, og så en af alle grunde, så valgte at sagsøge ham. Og at det jeg ved er sagsø, er ret sikker på, at det er et par millioner. Så i forhold til, i stedet for bare at kunne give ham 4.000 og få dem til at holde mund, vil jeg lige sagsø, han får millioner flere penge måske. Ah, okay, nu overvede jeg. Så ja, hvis I ikke forstår det her er illustrationen. Det her er Apples penge. Og det er Apple. Og ja, de har mange penge. Og her har vi manden, der lige har købt en ny telefon. iPhone virker vel ikke? Som der så ikke virker. Det må jeg hellere spørge Apple om. Og i stedet for Apple bare giver ham pengene, vil jeg lige lave en erstatning. For det er jo meget smartere. Og ja. Ny telefon. Det finder køberen så ud af. Det er sgu ikke en iPhone. Det burde også være let at se, men det er jo stadigvæk. Bare det gider jeg da ikke at have. Jeg skal give mine penge tilbage. Og i stedet for at Apple de bare giver ham pengene tilbage, hvad er de her sagsøger, han får mange flere penge. Smart. Ja, jo til det, så siger jeg sådan, det skulle. Men det var så, skulle være det. Nå, men det var bare det eneste, jeg gider at fortælle. Og ja, jeg undskylder alle dem, der er iPhone-fan. Men jeg forstår også, at jeg ikke gerne det her. Jeg synes, det er sådan lidt skud i roen. Ikke bare min mening. Jeg kan også lige forsvare mig med, at jeg heller aldrig har haft en iPhone. Jeg holder mig til Sony og Samsung, hvis jeg skal have noget. Og nej, ikke snak mig for det. Bare fordi jeg bruger det. I hvert fald, hvis I kunne lide den her video, så like, subscribe, og ja, vi ses på næste fredag.